skal de tænke mig op lave en mælkebolle. Ja, det vil sige, du har smeltet smør i en gryde og kommet mel i. Ja. Så har du kogt mælken op med noget sukker. Ja. Og så da det afkølet lidt, så har du blandet det hele, og det er det, du har lige nu. Ja, så jeg kommer 2 æggeblommer i. Ja, og det sidste, du så skal, er det at piske de stive æggehvider ned i din soufflédej. Nej, jeg skal vende dem i. Det er godt. De stivpiskede æggehvider vendes forsigtigt ned i dejen. Nej, men det er fordi... Perfekt. Det, der falder på fuldstændig. Og det er rigtigt, altså tjeneren kommer flyvende ind til gæsterne, når de og I har lavet morgenmadsovs til. Er I ikke lidt stolte? Jo, det er fandme dygtig. Jeg synes, at det er noget af det sværeste, vi ser. Forfælde.